Vi kommer i en stærk udgave. Vi kommer i en udgave, der vil kunne matche alt i Superligaen, når vi starter op den 6. marts. Det er Mission Impossible, det her, ikke? 14 point efter, og det går af helvede til, rent udsagt, ikke? Men det er noget med, han får lov til at arbejde med sit hold. Han er utrolig god til at arbejde med det forsvarsmæssige. Og når først den tryghed kommer tilbage på et hold, så kan der ske rigtig mange ting. Altså, hvis man føler sig tryg ved at spille forsvarsspiller, det har de ikke gjort i meget, meget lang tid. Men hvis det kan genskabes, så kommer pointene også efter. Og point kom der faktisk til Randers. For efterårets allersidste spillerunde skete det, som hidtil i sæson endnu ikke var sket. Randers FC gik for banen som sejrsherre. En stærk udgave. Vi kommer i en udgave, der vil kunne matche alt i Superligaen, når vi starter op den 6. marts. Efter pausen kigger vi tilbage på den vanvittige forvandling, der skete i Randers, så snart kalenderåret skiftede til 2010. Velkommen tilbage. Randers FC var i knæ efter et forfærdeligt efterår, og overvintrede under stregen med 13 point op til den rigtige side. Men i den sidste kamp i en vinterpausen fik Randers endelig sin første sejr i sæsonen. Og herfra gik det kun én vej. Vi giver ikke op, før det er matematisk og teoretisk og alt muligt. Altså fuldstændig umuligt at nå eller blive op i SAS-ligaen. Så vi bliver ved med at kæmpe og give den alt, hvad vi har. Så ja, det skal nok blive bedre. Vi skal nok vinde en masse kamp. Vi kommer i en stærk udgave.
nervøs ville du være, hvis du spillede for AGF eller Sønderjyske? Meget nervøs. Jeg tror sidste sæson, så skal de være nervøs. Du mener, du kommer i for alvor? Ja, det gør vi. Altså, jeg synes, vi har haft et kanon forår, og nu er vi begyndt at vinde kampe også. Så jeg tror, vi fortsætter den stime her. Og selv ikke de forsvarende mestre fra FC København kunne stoppe de forvandlede kronjyder. Vi er gået fra, at det var en helt umulig opgave, til det blev en umulig opgave, til det nu er en mulig opgave. Det, vi har haft gang i øjeblikket, har, ja, vi har bare trumlet vores modstandere, og det håber jeg bare, at det kan være ved. Vi skriver sådan lidt en Randers historie, hver gang vi går ubesejret fra banen, så slår vi klubrekord, men jeg tror også, den vil gå over i historiebøgerne, hvis vi overlever det her. Randers' forår har været helt fantastisk, og Ove Christensens tropper begyndte virkelig at få kontakt med de øvrige bundhold. Og især Sønderjyske lignede holdet, der skulle fanges. Sidste kamp, det er ligesom, de viser, at der er lys for inden tunnelen. Og jeg tror personligt, at de klarer den. De klarer frisager. Uanset om du er indenfor eller udenfor kridtstregen, uanset om du er i erhvervslivet, eller om du er på sponsortribunen, om du er på supporttribunen, alle har fået en tro på det. De må rejse en statue Ove Christensen nede på torvet, hvis det her det sker. Det er, vi har jo stået og begravet dem så mange gange. Altså det her, det er sindssygt, og de skulle spille som et mesterhold, rent pointmæssigt, og det gør de jo. Hvis vi nu lige tager et kig på stillingen, så kan vi se, at I er over stregen, og det er I faktisk for anden uge i træk. Er vi ved at være derhen? Jeg ved godt, vi ikke skal spørge spillerne igen, og vi skal heller ikke spørge træneren, men er det en skuffelse for dig, hvis I nu går hen og rykker ud alligevel med det forår, I har haft? Jamen, det tror jeg, det vil være for alle sammen. Altså, når du først er over stregen, så vil det være, så skal der ikke være i sport, hvis ikke du vil mene, det skulle være en skuffelse at rykke ned, når der er over stregen så tæt på afslutning. Så selvfølgelig vil det være det. Trods et fremragende forår og en placering over stregen, så spøder nedrykningsspøgelset stadig i Randers. Men med få kampe igen, så kunne Randers selv afgøre sin egen skæbne og give eventyret en lykkelig slutning.
Velkommen tilbage til Essex Park, hvor op imod 12.000 tilskuere holder vejret i spænding før denne her gyser. Brøndby kæmper jo for bronze, Randers for at undgå nedrykken efter et næsten eventyragtigt forår, hvor Randers har erobret 32 point i 14 kampe. Og uanset om Randers kunne gå hen og tabe i dag, så ville de være forårets bedste hold. Men det står altså mellem AGF og Randers FC. Randers kan altså nøjes med uafgjort for at klare paragraferne selv. Og det skal blive spændende, det her. Det skal blive rigtig, rigtig spændende. Der er Fanerud, og så står det 1-0 til Brøndby. Helt udækket, synes jeg, han er. Fanerud er scoret i Aarhus. Søren Jensen kommer op der. Og han får den ikke rigtig væk. Stefan Andersen går på. Bolden har været over stregen. Stefan Andersen ud og producerer til Claus Bo Larsen. Men scoringen er givet. Og der ser op mod Jallo. Der kommer så Jan Christiansen. Og så står det 2-1 til Brøndby. Og der hænger den igen i nettet. Jan Christiansen er manden, der hætter Brøndby foran 3-1. Han er i den grad ved at blive man of the match her på Essex Park. Der lyder så slutsignalet fra Claus Bo Larsen, og de går omkring hinanden. De knuser og krammer. Randers har reddet sig. Det er jo outstanding, altså det er et drømmescenarie og et eventyr, vi har skrevet her i Randers, så jeg er selvfølgelig lykkelig for, at missionen lykkedes, og vi fik bedre skidtet. Jeg har det helt enormt fantastisk godt. Jeg er lykkelig, og jeg er lettet, men at vi skulle komme op og overhale AGF, der på et tidspunkt var over 25 point foran os, det var der jo ikke nogen af os, der forestillede os. Jeg har det dårligt. Jeg er meget skuffet og meget ked af det. Men det er jo klart, vi taber 2B og Brøndby slår Randers. Og det er det værste, det måske. Det står meget godt skrevet over, hvor de havde et banner over, der står eventyr ind, og altid godt. Og det må man sige, det har været. Så det er et eventyr, men det er sgu også et lille mirakel, synes jeg. Det, der er blevet leveret, det er enestående. Og jeg håber, det vil gå over i historien. Det er der meget, der tyder på i hvert fald. Det har været et eventyr, som heldigvis er endt lykkeligt, på trods af, at vi taber i dag. Det er så stort. Tillykke med overlevelsen. Tusind tak. Dermed overvandt Randers mareridtet for efteråret med et sandt eventyr af et forår. Og sendte i stedet AGF ned i første divisionsdybet. Og Superligaens mest erfarne træner gjorde dermed det umulige muligt. En præstation, som senere indbragte ham titlen som årets træner 2010 i Danmark.